Der kommer ikke til at gå lidt. Er der andre udgange herfra? Der er lige beskudt med nede ved Sønderbogen, og der er skyderi rundt i byen nu. Nu? Ja. Ja. Så vi skal lige have. Så man kan ikke komme ud, eller hvad? Ikke den her vej, det er PC. Nej, det er ikke noget Nørreport, er det ikke bedst? I skal rundt om Nørreport, det er den vej. shots, eller hvad? Ja, men altså der er ikke nogen herinde, der har set, at det her mod, mens det der er foregået. Overhovedet ikke. Det eneste, vi har set, det er jer. Nej, altså vi har ikke set jer her. I har ikke hørt noget? Jeg ved ikke. Nej, men det er sgu for din egen sikkerheds skyld. Ja, men jeg siger bare, vi er først færdigt nu. Okay, ja. Men altså, hvis I har mulighed for at komme ud en anden vej, så er det nok... Men det er vores personale, det er som gæst her. Så, jeg har været siden kl. 6. Hvor skal vi gå hen? Så er vi kommet til Nørregade. Jeg bliver nødt til udlændinge. Men kan vi ikke komme ud andre steder her? Ja, kan I komme ud over på Nørregade? Ja. Super! Så er det meget godt. Men vi skal ikke komme i nærheden af Nørreport overhovedet. Det er bare kun at prøve på Nørreport, det er i PC. Jeg skal ikke tage på Nørreport. Der er lidt panikmeldinger lige nu, men udenbart Nørreport, det er ikke den vej, I skal gå. Altså, der er masser af politier nede, men der er en eller anden mand med en skyder, der render rundt. Altså bare der fyrer løs, agtigt? Vi ved ikke ret meget. Vi ved, at der er en mand, der blev skudt hernede for 10 minutter siden. Men er det ikke smart, at vi bliver herinde? Eller altså nede i kælderen? Jo, altså hvis jeg er muligt for det, så bliver jeg indtil der falder ro. Er det det samme med det der terrormelding, der var tidligere? Ja, det er nok for længe til med det. Igen, vi ved ikke så meget. Nej, tak for at du lige kommer ind. Vi har brug for det, fordi de løber rundt om byen der. Ja. Nej. Ja. Men hvis I skal ud, så den vej holdt væk på Nørreport. Nej. Er det Nørreport, vi er på nu? Så taxi hjem. Jeg vil på Nørreport, har vi gjort. Så vi